Åh, sikke en søndag. Det er femte gang, min cykel er punkteret. Nu skal jeg snart på sjette. Og bare jeg havde min kat her. Jeg har en dejlig kat. En dejlig angora kat. Og bare jeg havde den her. Den lapper så godt. Jeg har også en hund. En yndig hund. Det er en gårdensætter. En af dem, der sætter sig i gården. Yeah. Og hvis jeg havde den her. Den kunne også hjælpe mig. Den lystre. Alt hvad jeg siger, så gør den det. Bare jeg siger dæk, så skræller den en sig. Det kom så af, at Lili skrev, om ikke jeg på søndag drev en lille tur af Rungsted til Ung, der bor hun ganske rart. Jeg skrev, selvfølgelig kommer jeg, hvis vejret altså holder sig, og vejret holdt sig virkelig, så jeg siklede, det er klart. Jeg for 1, 2, 3, som en lille rask tyfon, over Svanemøllebroen, med alle muskler i funktion. Himlen den var blå, og skoven smiles, jeg pustede og pilede. Men en kilometer nord for Torbæk punkterede mit fordæk. Og dog, hullet det var slet slemt, så jeg lappede det nemt. Men min pumpe havde jeg glemt. Det var ganske idiotisk, helt på tværs af al fornuft. For der er meget langt til Rungsted, når man ikke kan få luft. Jeg trak til spring forbi, de ved, hvor bakken løber op og ned. Der var stadig en sjæl at se, vejen var mennesketom. Så pludselig kom en dame frem i en villadør, der stod på klem. Hun vinkede diskret med hånden, de ved nok, sagde den. Kom, jeg for 1, 2, 3 op til døren og sagde goddag. Så sagde hun, kaj, tag skægget af, min mand er taget hjemmefra. Jeg blev ganske lammet og chokeret, men før jeg fik protesteret, så sagde hun, min mand tog hjemmefra i mors, så dagen er vores. Og dog, hun var yndig, sart og bleg, så jeg nændede ikke at sige nej, så jeg lod, som jeg var kaj. Jeg forglemte ganske lille, men det lå vel sagtens i, at der er meget langt til Rungsted, når man har det rart i spring forbi. Vi pjankede og fjassede og døsede og dassede. Så indtraf katastrofen. En dør gik op på halv. At det var Kaj, det anede jeg. Han anede også noget af mig. Vi anede noget hver for sig. Hun skreg, så huset skjalv. Jeg for 1, 2, 3 ned på cyklen uden luft. Og hun råbte, øsikken en sjuft. Jeg tog noget af eventyrs duft. Jeg styrtede op ad bakken, men så var Kaj der. Han anråbte en spejder, der hurtigt informerede hele trappen efter ham der, oppe på dappen. Uha. Og dog, dyrehaven lå jo nær, så jeg spurtede til hjortekær, forfulgt af 16 bare knær. Jeg tænkte, nu sidder Lili der og venter mig med stegen. Men der er meget langt til Rungsted, når man kører på Lyngbyvejen. Jeg nåede omtrent til Virum før, den sidste spejder der var kørt tør. Så kom der en betjent, der sagde, hør, hvad er det med dem? Den cykel har de jo skrællet her. De kører jo på stallet her. Hør, de skal vist i spjældet her. Så tog han håndjern frem. Jeg for 1, 2, 3 gennem en have, ind i en park, over en mur, ned på en mark. Der stod en hest, den gav mig spark. En time efter vågnede jeg i Holte, bag en jerndør med bolde. Igennem en sprække så jeg 7 betjente, 6 helt nye, og så ham jeg kendte. Og dog, selvom ikke det var så nemt, så besluttede jeg bestemt. Hvad jeg besluttede, det havde jeg glemt. Men jeg længtes efter Lili. Jo, det gjorde jeg. Det ved Gud. Men der er meget langt til Rungsted, når man ikke kom ud. Om sider ordnede sagen sig til fordel, det er klart for mig. Jeg fik min cykel og sprang ud og hyrede en vogn. Vi røg med flere hestes vold, og bilen hoppede som en bold afsted til Rungsted. Og så holdt vi ud på bungalowen. Og jeg for 1, 2, 3 op og trykkede på knappen ved døren til havestuetrappen. Jeg skæmtede Lili i kanappen. Hun sad og sov med hovedet mod puden. Så smed jeg småsten på ruden. Så lød det sagde, hvem er det, der banker? Så sagde jeg, Peter Anker.
Og dog, hun var først en smule vred, men så gav jeg hende besked. Altså, ikke om det, de ved. Og så fik jeg mig en pilsner, det var en langhalset med sølv. Der er meget langt til Rungsted, når man kun skal have en øl.